Pioner Erik til headphones. Åh, ja. Jeg bliver sat med træt nogle gange med dem, der skal sidde og bestemme det. Pis. Det er også svært at få det udbredt til personer, som måske ikke lige gamer. Det føler jeg ikke, der. Nej, men du har jo heller ikke meget relation til gaming. Det er jo en anden del af, lad os sige, din virksomhed. Altså, det er det jo... Jeg vidste i hvert fald ikke kun... Jeg troede ikke kun, det var gamer, der gik i tøj. Jeg troede ikke kun, det var gamer, der købte duffelbags og sengebetræk og sådan noget der. Det er derfor, jeg har været fucking klog. Hvor mange har et sengebetræk i chatten, chat? Hvor mange af jer har et sengebetræk? Eller dynebetræk hedder det så. Mange af jer har et dynebetræk. Det har vi fleste, vel? Ja. Så må ikke om, jeg kan få solgt 500-1000 dynebetræk. Hvor mange af jer vil ikke købe et dynebetræk? Jeg tror, det kommer til at koste omkring 400-500 kroner eller sådan noget der. Og så får du et fuldt sæt dynebetræk. I lækker kvalitet altså, også. Hvis det er bare sådan, at lynlåsen ikke går i stykker, så er det sådan købt. Så sgu ikke. Nej, det bliver med antisemp. Min mor køber mine. Hvad hedder det? Jeg tror, det bliver et sort dynebetræk. Men hvor på fronten, der er et antisemp logo, man kender og elsker. Sådan ret stort og sådan der. Så det ligger sådan med den lange side opad. Og så kan man så vente den om, og sådan bare sort på bagsiden. Og så puden kommer også til antisemp logo, og så tror jeg, man kan vente den om, og sådan også bare sort. Så hvis du gerne vil have din kammerat over, så står der antisemp. Så ved man, hvad det handler om. Hvis du skal en chick over, så vender du lige 180 grader omkring, og så har du bare helt sort sengetøj. Ej, så skal der være en blomst på den anden side. Ja, så er der et eller andet sødt på den anden side, eller sådan noget, der er bare et logo eller andet. Det finder jeg lige ud af. Det er stort hjert. Ej, det kunne være grineren med sådan et, man kunne vende. Jamen, så vender du det sådan bare om, og så er der bare et andet mønster på den anden side. Lars Larsen har da solgt et dynebetræk, hvis han stadig leder, det er ikke rigtigt. Så jeg ved sgu ikke lige, om jeg har nogen. Jeg vil gerne se, om jeg kan finde nogle billeder af produkterne. Hvad stof bliver dynebetræk lavet af, det har jeg ikke lige helt styr på endnu. Men håndklædet, det bliver lavet af mikrofiber, hvilket er fucking spøjst. Men det er også fucking lækkert. Du kan basically vaske bil. Det skal være fornuftig kvalitet. Det er mikrofiber er fucking lækkert. Du kommer til, altså, du kommer til at føle, at du får lyst til, og når du tør dig i røven, du får lyst til at stikke fingeren helt op i røven, så blødt der. Altså, det er virkelig lækkert håndklæde. Men problemet er, at mikrofiber, det tørrer meget langsomt. Men det tørrer dig rigtig hurtigt. Det er rigtig god til at suge til sig. Du skal basically bare ligge, hvis du har en våd arm, ligge mikrofiber håndklæder der på, tag det af, bum, så har du tør arm. Basically, det skal ikke mere til. Nu har du læst på en eller anden, vi andre ikke har, okay. Ja, men det er så godt mikrofiber er. Hvorimod normalt håndklæder, der skal man lige tørre sig og sådan noget der, så der er sugeeffekten ikke så god, men det er også bedre, det er også hurtigere til at blive tørt. Jo, men det skal bare ikke være det der, du ved, billige nede for Jysk eller et eller andet. Jamen, det er det heller ikke. Altså, det bliver god indkøbspris, det her. Jeg vil hellere lige trække 50-100 kroner mere for et produkt, og så er det lidt ordentligt. Ja, en høj indkøbspris er det nok så. Men jeg vil hellere betale 50-100 kroner mere på indkøbspris, og så bare sælge det til 50-100 kroner mere, og så have noget ordentligt. I hvert fald sengetøj og sådan noget, det er fandme det. Det er det. I hvert fald når man er oppe i min alder, så bliver man så følsom. Nej, det er det. Så du vil ikke have det råber af dig eller noget? Nå, nej, men jeg bare helt sagde, at hvis jeg pisser i sengen, så er det væk dagen efter. Så. Jeg tror, her har vi et billede af håndklædet. Det er håndklædet, det her. Der er sådan en hvid strip rundt om, tror jeg, det er. Så. Ej, det er fint. Eller som forventet, altså, ja. Ja, ja. Men det er vel også nogenlunde det samme, du tænker på sengetøjet. Ja. Altså, guys, gutter først slutter, det er kollektionen. Antisemt, det er jo bare mærket. Så gutter først slutter, det var den første, jeg kan sådan grine af en kollektion, der blev lavet. Men det ville fandme være fedt at så rive en dame med hjem og smide hende ned i sengen med gutter først slutter. Og så, ja. Nej, ikke? Vi bliver nødt til at give de kvinder noget modstand. Wolf, Oliver. Eller Stygge. Kammerater, de har Wolf, så hvis det er i hvert fald dem, jeg også sørger for at støtte. Se, håndklædet kommer sikkert til at stå til 400 som vejledende pris. Men det er lidt for et håndklæde. Eller ja, det er en god pris, vil jeg sige. Er det ikke fint nok pris? Og I skal tænke på, at man støtter så meget, når man køber det. Ja, nu er jeg ikke helt skarp i det der, men jeg tror også, det er en høj ende. At ja, kvaliteten skal sgu være i orden. Det er høj ende, men det er også mikrofiber, så det bliver... Altså, du har lyst til at bruge det som tæp frem for et håndklæde. Det er det, der er med det. Det er så lækkert et håndklæde, at du kan bruge det som håndklæde, men du har lyst til at bruge det som tæp, og du har lyst til at bruge det som det ved jeg ikke guld. Det tør røv med. Ja, fordi det er bare så lækkert. Jo, Kronik, tak for det 9 måneder, bro. Tak for det. Men jeg tror, 400 er den høje ende for et, du kan godt få et billigt håndklæde ned i IKEA og sådan noget der, til sådan den halve pris og sådan noget. Ja, men jeg har aldrig nogensinde kunne tørre noget op. Det er det. Men det sjove ved det er jo, at man støtter mig, og man bliver del af et brand, og altså det her, det er en direkte måde at støtte mig på. Det er nok den bedste måde at støtte mig på, hvis man gør. Altså der er næsten ikke nogen mellemmand her. Det er jo mig, der køber ind og sælger direkte til jer. Der er ikke nogen mellemmand. Man skal tænke på Stilsvist, der støtter man jo også mig, når man køber igennem dem og køber med kode. Men de har jo den største fortjeneste. I det her, så er det mig, der har den største fortjeneste. Men er det ikke igennem, hvad hedder det, med IQ selv, hvad? Jo, så der betaler jeg selvfølgelig dem noget, for de sender det ud og så videre. Men det er stadig mig, der står med det største overskud. Hvad med at lave en bog? Det var bare en god idé, jeg fik. Det er der også mange, der har succes på, men det er sådan lidt, hvad fanden... jeg er 19 år, hvor spændende er jeg? Bogen om, hvordan du bliver god til gaming? Nej, ja. Zone fra A til B, eller hvad? Ja. Ej, jeg tror det ikke.
kære gode, men jeg køber jo for at støtte dig præcis. Og jeg sidder ikke og siger, at du skal købe, når du, hvis du, man har nok sådan noget, i hvert fald 5 håndklæder per mand derhjemme jo, eller sådan noget der, så der er noget til at, der kan blive vasket og så videre, og man har lidt ekstra og så videre. Så jeg sidder ikke og siger, at du skal købe alle dine håndklæder hos mig, men bare at du har et håndklæde eller to, og det er bare okay. Det er også federe. Det er jo, det er, altså det ligner jo, det her, det ligner jo for helvede et maleri, eller et billede, eller whatever. Hvis du har det der til at hænge på din håndklædetørre, det skulle da langt mere sten, men at have en eller anden klamt lille håndklæde, du har købt ned i brugsen for 10 år siden jo. Kan vi blive enige om det? Hvis det der håndklæde der, det skal ikke på min håndklædevarmer. Forrest. Ja, og det er faktisk uanset om det er vådt eller ej. Ja, ja. Så skal det hænge der. Det skal ikke hænge på krogen jo. Hvordan kunne lade døde nemme penge på sådan en bog? True. Nej, luk rød. Det var gas. Jamen, jeg laver det heller ikke for at lave nemme penge jo, men det her antisimp her, det er en fed måde for mig at lave noget tøj og nogle produkter, som jeg selv vil gerne vil have. Jeg vil mega gerne have min egen dipdrapper, det synes jeg er fucking sjovt. Jeg vil gerne have en billet. Jeg synes, billetasker er fucking nice. Men det bliver bare ikke lavet i den rigtige størrelse og formfaktor. En billetasker, jeg var rigtig glad for, det var den her golfin, jeg løb rundt med i nogle år, den der med alle de der hoveder på. Mega glad for den, jeg sagde til First Grade. Vi laver kraft, kan vi ikke lave en main til den her, for jeg vil fandme gerne have en selv. Og jeg gider at købe den her, for koster 500 kroner i USA. Fucking dyrt. De får så lavet en, der er stort set main til, bare med mit design på. Bum. Fucking cool. Men det er da fint. Så nu har jeg det. Nu har jeg lige præcis den, jeg gerne vil have. Også fordi det samme med min underbukser. Jeg har min underbukser på nu egentlig. Nej, jeg har min Supreme-version på. Nej, det skal ikke blive reklamet med stream der. Nej, det er det. Men altså mine underbukser. Jeg kan se, hvad jeg har så Supreme på nu. Men selve form på de underbukser, Supreme laver. Jeg elsker dem. Men man kan ikke få dem i Danmark, fordi at der er bare ikke marked til det i Danmark, tror jeg. Men jeg kender rigtig mange, der køber Supreme underbukser. De betaler 12, og det ene eller andet for at få dem hjem. Jeg har fandme også lavet mine egne underbukser, og de skal være sådan her. Så du er lige nødt til at forklare, hvad den der formfaktor, eller hvad fanden det er, som gør dem gode. Eller er det bare noget, man skal prøve? Det er ikke noget, jeg kan lige prøve at vise det her, jeg ved ikke. Jeg tror ikke, det er TOS, og så tager men I kan se her. Nej, men ellers så tager vi den der. De underbukser her, de starter herop, og de slutter næsten her lige over knæet engang. Og så er der lige sådan, man lige kan tage hånden ind her, mega smart og rigtig, sådan gammeldags pishuller der. Bollerne får bare lov til at hænge og svæve. Normale underbukser, de sidder jo fucking stramt. Det er næsten ligesom shorts, mand. Præcis. Og det er bare lækkert, fordi at nosserne får lov til at hænge. De går sygt langt ned. De kryber aldrig op. Kender ikke det der med, at I står sådan og trækker underbukserne ud og skridter nogle gange, fordi de bare kryber op. Det er fucking lækkert. Lange underbukser er mega lækkert, og man forstår det ikke. Altså også bare når du går rundt derhjemme. Det er ikke noget problem at gå rundt i underbukser derhjemme, for du ligner bare en der shorts på. Jeg tænker, at de er gode at løbe i, fordi så får man ikke de der skarve ting, som jeg får, præcis, de skarver ikke, mand. Og jeg har fucking underbukser, hvor de sådan, jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er blevet fed eller sådan noget der, men så de begynder at skarve, og de begynder at krybe op og sådan noget der. Det gør de her slet ikke. Okay, fordi det skarver meget her, så kan jeg da godt regne ud, hvad. Ja, ikke rigtig. 5 kroner for vinter, så får du, bro, fuck, jeg kan godt bolde dig. Jeg skal godt bolde dig, bro. Men ja, det er boxershorts. De løse boxershorts, standard i USA, det er lidt underligt. Bruger stadigvæk dem, jeg købte i USA for 7 år siden. Præcis. Det er standard i USA, og alle rapper løber rundt med dem. Men i Danmark, der løber vi stadig rundt med dit underbukser der, hvor du har sådan er centimeter fra hvor nosserne hænger til hvor underbuksen slutter. Ja, det kryber op. De går sådan her til, de sidder så stramt her. Det er sådan underbuksen går her til Danmark. Og det giver ingen mening, fordi det føler ikke det er behageligt eller noget. Mine underbukser lige nu strammer legit min boller as fuck. Præcis. Det er derfor de her underbukser. Ja, men det var da fordi at de ikke tog hans af. Men jeg tror det strammer lidt. Ja, det er det. Jeg tror også det er fordi at altså for eksempel min far, han synes sådan, det er lidt mærkeligt, men det er også bare fordi han sådan jeg tror gamle mennesker generelt, de vil ikke have deres boller hænger så meget. De er jo mere her, at de bare sådan sidder på plads og sådan sidder låst fast derop. Men alle gamle menneskers boller hænger jo, altså. Det er derfor, men de er nok trætte af, at de hænger, så de vil nok bare have, at de sådan bliver sat op en gang. Det er da klart, når der er hængt sådan nogle kugler i så mange år. Ja, det er det. Så vi hiver sgu lidt i betrækket. Det er det, så bliver det stikken, men man nok lige slap til sidst, så det er derfor, man de godt lidt have sin egen støtte. Jamen, det kan godt være derfor, Daniel. Men jeg synes bare, det er fucking lækkert med sådan nogle underbukser, der bare, altså bare boxershorts. Jeg har 6 par Supreme underbukser, de er stadig nice. Problemet er, at stoffet er så blødt, hvilket er godt, at det ripper i kanten relativt hurtigt. Alle mine flækkede har dem cirka 4. Ja, altså, det er kvaliteten på Supreme underbukser er lort. Supremes underbukser, du kan købe Supremes underbukser alle dage om måneden. Skal det så? Hvad koster så et par? Det er faktisk ikke så galt igen, selvom man skulle tro, at Supreme er fucking dyrt. Skal jeg se, Supreme London, eller den hedder. Shop. Og View All. Så kan man gå ind under accessories, er det det? Hvor er det grimt tøj? Ja, det er helt grimt. Men se her. Deres boxershorts, de koster 36 euro. Det er jo så ikke så slemt igen. 36 gange 7,5 for 4 par. Det er ved det med 4. Jeg ved ikke. 70 kroner stykket. Det er meget billigt. Men så ser man lige, hvem det er lavet med. Det er lavet med Hanes. Hanes er det mærke, som Target og de der helt lavpris supermarkeder i USA, de bruger. Hvis du går ind og så køber et par Hanes underbukser, jeg tror også, du kan finde præcis samme model, som Supreme bruger. Men det er vel de samme, bare med. Tops, bottoms, socks,
Men er Supreme ellers ikke meget dyrt? Jeg tror det var så dyrt. Jo, det er meget dyrt, men det der, det er bare sådan en standard ting, de har. Ikke en sådan en Ultimate Underwear, tror jeg, det hedder. Bare de der lange... Det går lige en sådan standard par. Det ser faktisk ud til at være bedre kvalitet der. Men se, de koster 50 kroner. Altså, jeg ved i hvert fald i USA, du kan få dem ned til 2-3. Lige præcis den model, som Supreme sælger, den kan du få til 2-3 dollars. Hvis du får et par underbukser til 20 kroner. Er det generelt derover, de er så lange i det der? Jamen, det er bare en ting i USA. Det kan være, fordi det er så varmt. Jeg er fan af det, fordi jeg hader den. Ja, Biskov. De er også lækker kvalitet. Du får lige en snap af et par underbukser, hvis man er ansat i forsvaret. Jeg vil sige, stoffet, der bliver brugt i Supreme underbukser, er rigtig ringe. Der er mange måder, altså det, fordi det er lavet 100% bomuld, men bomuld er ikke bare bomuld. Du kan få noget bedre kvalitetsbomuld, du kan få noget, der er blevet behandlet bedre. Syningerne har også meget at sige i forhold til, hvordan de er, hvordan de stretches. For eksempel, at mine underbukser, nu kan jeg sidde og... Man kan købe begge, og så kan man sammenligne. Der er bedre stretch i mine underbukser, end der i Supremes. Og det er fordi, at vi har lavet en eller anden form for syning, der gør, at... Jeg ved fandme ikke, hvordan de forklarede det dengang i forhold til syningerne. Men basically, jeg tror, det er sådan noget med, at det er sådan at syde. I stedet for, at det bare er syet henad, så er det også syet skråt. Det er lidt ligesom, der er stretchbukser og sådan noget. Ja, stretch, præcis. Så i stedet for, at man bare syrer henad, så syrer man også nedad. Og så på den måde kan man sådan trække fra hver side, så det ikke bare sådan en nydestrukket snor krydsvævning. Det er nok noget af den stil, ja. Der er i hvert fald mere stretch i mine underbukser. Har du nogen i chatten, der sidder med krydsvævning, eller hvad? Der er nok nogen, der har fået høj karakter i håndarbejde. Så kvalitetsmæssigt er Supremes røv, men pasformmæssigt, så er det nice. Flot underbukser. Også bare for, at der kommer noget andet end alle de andre. Du kan også lave sådan en sokpoppe til din telefon. Det er så bare det der fucking billigt og nemt at lave. Jeg tror vi lavede nogen. Vi har faktisk, ja, der findes sådan 50 Antisims popsockets, eller 100 stykker og sådan noget der. Det er bare ikke nogen, der er blevet solgt, fordi de er blevet givet ud på Black Friday. Så ved man. De er fucking nemme at lave, og fucking billige at lave også. Jeg bruger ikke selv en popsocket, så jeg kan ikke se pointen i. Mobilcovers kan man også godt lave, men nu vil jeg godt lige høre, hvad for en mobil har i chat. Jeg kan afsløre så meget, du skal sikkert lave 250-500 covers lige af hver. Ja. 250 af hver type. Der er to forskellige telefoner, der bliver nævnt nu. Der var en tredje, der var en fjerde, der var en femte. Så hvis jeg skulle sidde og lave covers, skulle jeg lave til fem forskellige telefoner. 6., 7., 8. Hvad bruger du egentlig nu? Han er 12 Pro lige nu. Plus. Pro, er det ikke de store, eller hvad? Jo. Hvordan bruger du den med... bruger du den med én hånd, eller hvad? Fordi det, jeg... Det er jo fordi, jeg bruger den næsten som en, som en grafiker, og det er også fordi, jeg sidder og redigerer billeder på den og sådan noget der, så det er sådan ret nok at have sådan en stor skærm. Ja, jo, jamen, fair nok. Du ved, jeg synes bare, at når man bruger den sådan, ja, de er alt for store. Jeg købte den der SE, iPhone SE 2'eren, den lille nye. Jamen, hvis du tager ud til en baggrund, så burde der gerne være nogle telefonbaggrunde og nogle PC-baggrunde. Ja, der er både PC- og telefonbaggrunde herinde. Så der giver den bare gas. Der er kondombaggrunden, der er antisimp military her og construction. Så jeg rocker jo selv sådan en antisimp her på. Har du ingen baggrund, hvor der står det der bros for hoes? Det forstår jeg altså ikke. Den skal du sgu ikke glemme, den serie. Nå, men det er derfor, jeg siger gutter før sutter. Åh, ja, det kan jeg også godt. Det er jo den danske version af det. Men ja, jeg har også fået videre first grade, at jeg har ikke lavet noget reklame for det for indtil de seneste mange måneder eller sådan noget. Jeg har ikke lavet noget nyt. Men det kan stadig se, at der sker de der 5-10 år om dagen hver dag. Så det er ikke noget, der behøver, at jeg begynder at snakke om. Det er bare noget, der bare sådan er liv i automatisk. Altså, der er bare altid til salg, uanset hvad fanden man gør. Så man nok ikke ramt helt forkert. Det betyder bare, at du har et brand, som står stærkt frem for et, der kun lever på, at jeg snakker om det. Men fordi enten folk, de kommer tilbage, hvis de synes, kvalitet er nice, eller fordi de bare vil have mere til deres kollektion eller et eller andet. Er det derfor, vi ser YouTubere, der laver sommerkollektioner? Det er fordi, de bliver ringet op og siger, nu er der ikke flere ordre. Jamen, nej. Det er jo fordi, at hvis du skal have en sund forretning, så skal du altid levere noget nyt hele tiden. Ja, Så i stedet for, det er også lidt, det var meningen, at alt det her, jeg skulle lave, det var en sommerkollektion, men nu er det ved at være lidt over sommer, og jeg kan heller ikke nå at få det lavet hjem og med vareprøver, og det ene og det andet og sådan der. Ja, det er jo fint nok, og du ved, lancere noget nyt. Det skal bare ikke være sådan, du ved, når man sidder og kigger på en, så nej. Men 5 er jo ikke særlig meget. Lad os sige, folk, der er en gennemsnitsorder på 5 ordre om dagen, og der er en gennemsnit, der kan sagtens, folk køber normalt 2 produkter eller sådan noget der, så det er måske 500 kroner per ordre i snit. Det er cirka 2500 kroner om dagen. Nu ved jeg ikke selv, hvor meget jeg tjener på det, men lad os sige, jeg tjener halvdelen af det her, eller bare, lad os sige, en tredjedel. Ja, en tredjedel, det kan man nok godt sige. Gange med 0,3 cirka. Det er cirka, der jeg har i overskud. 750 kroner. Hvor meget gør du for det? Og hvor meget gør jeg for det? Jeg skal næsten ikke lave noget for de 5 ordre om dagen. Og jeg får 5 ordre om dagen om 30 dage. På en måned, der har jeg tjent
22.000 for at lave ingenting. Altså det, så hvis man kan lave 5 ordre, nu ved jeg ikke om jeg laver 5 ordre om dagen. Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke jeg har en gennemsnitsorder på 2500 om dagen. Og jeg tror ikke jeg tjener så meget der på det. Men det er så nemt at stille op. Så 5 ordre om dagen, det lyder måske ikke meget. Men i forhold til jeg der er kun en person der skal lønnes, og det er mig. Og hvor meget jeg så arbejde jeg skal lave for det. Ja, så har jeg nok produceret noget nyt. Ja, ikke? Nej, 5 det lyder ikke meget, men det kommer an på hvad du ganger 5 med. Jo, Mikkel, køb underbukser. My guy, der er en, der skal prøve. Er det med alle udgifter taget i betragtning? Nej, overhovedet ikke. Men jeg har ikke så mange udgifter. Jeg har ikke så mange udgifter. Vi tænker på, Mikkel, han får fisse. Nu har han købt dem der. My guy. Hvis man kan tage nogle billeder med damer på, så... Jeg har ikke så mange udgifter i forhold til det first grade, der har det, men jeg får så bare lidt lavere cut, fordi hvis jeg nu selv stod for at fragte ud, retur, alt det der, så havde jeg mange flere udgifter, men jeg vil også have en meget større... jeg vil også tjene meget mere, fordi der var en mellemmand mindre, men den mellemmand har også en masse opgaver. Ellers så kan du bruge den anden stue til det. Så kan du sætte en masse hylder op. Så kan du stå derinde og pakke. Nå ja, ja, men, ja, ja, men altså, hvad er det, jeg er god til? Er jeg god til at streame, eller er jeg god til at pakke tøj? First grade, de er gode til at trykke trøjer og fyre dem afsted. Og det har de 5-6 års erfaring med, det har jeg ikke. Hvad er det vængste sikkert? De skulle gerne blive pakket på dag eller hverdagen efter. Hvis du bestiller klokken 9 om morgenen, mandag, så er det GLS. De pakker den på dagen, sender den ud, og så skulle du gerne have den tirsdag. Du er sgu da heller ikke god til at lave damer, Dirk, men det er du også begyndt at eksperimentere med. Så selvfølgelig kan du da også sende din egen trøje ud. True. Men er det medrende, hvad de tager for at sælge dit produkt, fragt 12, hvorhen du nu får det produceret, lagerrente, produktionspris? Det er jo derfor, at i stedet for, jeg har en aftale med dem, i stedet for, at jeg betaler lagerrente, jeg betaler produktion, eller produktionspris, betaler jeg selvfølgelig selv, men jeg har en indkøbspris på tingene, og så har jeg en vis procentdel, jeg skal give til dem. Det er basically det. Og så står de for fragt, de står for hjemmeside, de står for ombygning, de står for lagerhotel, de står for kundeservice, de står for alt det, der nu er at have en tøj hjemmeside. Jeg giver dem bare et lille cut af, hvad jeg nu engang sælger. Og jo, jeg kunne godt, altså de kan godt få en forretning til at køre rundt på det. Det vil jeg selvfølgelig også godt kunne, fordi hvis de kan betale udgifterne, så kan jeg jo vel også, hvis jeg så får det cut, de så får. Men kan det betale sig for mig, at jeg så skulle sidde og etablere alt det? Det kan det nok ikke. Du kunne også streame i stedet for de timer. Hvad laver IQ udover at sidde ved First Grade? Næsten ingenting, for det er det, han bruger al sin tid på lige nu. Jo, Pokémon. Ja, det er det, men det er bare sådan lidt hobby noget. Jeg synes, det er så fedt, at du vil gerne købe noget, men gerne vide, hvad antisemp betyder først. Det kan jo mange ting, det kommer lidt an på, hvordan man selv tolker det. Men en antisemp er en person, som ikke vil... Hvad hedder det? Ja, det er svært at forklare. Den glæder mig til den her. Ja, en antisemp er en person, som ikke vil gå på kompromis med sine egne værdier på grund af en anden person, vil nok etablere det som, eller sådan sige det som. Fordi at nogen tror bare, at det handler om, at man skal være tvin over for kvinder, og så være god ved sine kammerater. Det er det ikke, nej. Men du skal sørge for, at du ikke ender med, og så... du er ikke en simp, bare fordi du behandler din kæreste ordentligt. Men hvis du ikke finder tid til dine kammerater, hvis du kun bruger tid på din dame, og du altid prioriterer hende først, og glemmer dig selv, og glemmer dine venskaber på grund af hende, sender du i en meget usund situation. Og det antisemp er, det er et fællesskab, hvor det er, at vi siger, at vi kan fandme godt behandle kvinder ordentligt, men vi skal også sørge for at passe på vores eget mentale helbred. Fordi at jeg har selv været ude for en gang, og det ved også mange af jer har, at man har været så snot forelsket i en pige, at man har taget nogle rigtig dumme beslutninger. Man har sagt nej til nogle rigtig fede aftener med sine kammerater, for at være sammen med en pige, som højst sandsynligt ikke engang vil en. Det er bare en, man er hårdt forelsket i, men hun er bare friendzone en eller et eller andet. At man ender med at gøre en masse dumme ting for en person, som ikke fortjener det, basically. Så er der langt vej tilbage. Ja. Det har jeg også masser af kammerater. Måske man også selv har lavet det. Det skal jeg sgu da ikke engang kunne. Det er jo fair nok i starten, hvor man er forelsket og sådan noget. Hvis det er, at man kan godt være mega dybt forelsket i en pige, det har jeg også selv været, og så er det en pige, der ikke gider en, eller det er en, man i realiteten måske ikke har nogen chance ved, fordi at vedkommende bare ikke er interesseret i en, eller vedkommende spilder ens tid eller et eller andet. Det synes jeg altså ikke engang, det behøver at være. Du ved, det handler bare om, at man skal huske sine kammerater. Man skal også huske sig selv, fordi hvis man ender i en situation, det kan være, at du har brugt 6 måneder på en tøs, som du har brugt alt fokus på, og du har glemt at være sammen med dine kammerater, de er kommet videre i livet, eller de laver noget andet, eller de har mødt nye venner. Og den dag, lad os sige, den dag tøsen dropper dig, hun gider dig overhovedet ikke mere. Det kan godt være, hun har brugt tid med dig, men nu gider hun dig overhovedet ikke mere. Så står du der uden pigen, og du står uden alle dine kammerater, som altid vil være der, uanset hvad der sker. Men tøsen der, eller fyren der, det kan også være omvendt, hvis det nu er en pige, som har brugt rigtig meget tid på en fyr, og glemt sine veninder fuldstændig, og ikke sørget for at vedligeholde gode venskaber og en god omgangskreds. Fordi vedkommende har mistet sig selv i det kærlighed, forhold eller whatever. Og de er også gode til at blive pigesure. Det er den balancegang, der skal også have plads til sin partner, 100%. Men det er det, antisemper, det er en balancegang.
Det er faktisk mega godt sagt, det der. Antisimp er balancegangen imellem sine venner og sin partner, eller sin forelskelse. Hvorimod, at hvis man er simp, så er det en ubalance mellem sine venskaber og sin partner. Hvor det er vel husk i balancegang. Ja. Kærlighed kommer og går, og det gør rigtige venner ikke. Præcis. Så det er faktisk mega godt beskrevet, det der, bro. Det er antisimp, det er definitionen på balancegangen mellem et sundt forhold mellem venner og din partner. Og et sundt mentalt forhold. Det er også derfor, de smykker, jeg gerne vil lave. Man kan tjene kassen på at få lavet smykker i Indien eller whatever, og så tage dem hjem til Danmark, og så bare sælge dem til mega overpris. Men jeg har valgt, og der er en dansk guldsmed, ham der Gold by Smith, som jeg måske skal lave dem med. Jeg tror, vi laver den i en begrænset mængde, og så er det, at jeg gerne vil lave alt overskud. Det går til mænds psykiatri, for det er noget, der slet ikke er fokus på i Danmark. Er det ikke rigtigt? Der er rigtig mange mænd, der har det svært. Der er rigtig mange mænd, som ikke bliver hørt, fordi at, når vi skal bare nå sig sammen, eller vi skal det ene eller andet. Der er rigtig mange mænd, der går rundt og har det svært, men de tør ikke at snakke om det. Og det tør jeg næsten heller ikke selv. Den video, jeg lavede i dag for eksempel, det var en video, jeg sådan lidt skulle tage mig sammen til i lang tid, fordi jeg begyndte at åbne op om noget, der var lidt personligt. Men jeg følte sådan lidt, at nu er jeg kommet til det punkt, hvor jeg godt sådan kan snakke om det, fordi det er noget tid siden nu. Men dengang jeg gik i gang med lejligheden, og dengang jeg var i midten af det hele, dengang hvor mig og Nicky, nu blev det fucking personal, men dengang mig og Nicky, vi lavede lejligheden på alt i går. Nicky var min bedste kammerat på det tidspunkt. Han var fucking ægte. Fordi det var på det tidspunkt, under hele lejlighedsprocessen, at jeg var på fucking bunden. Fucking mentalt. Fordi jeg var stresset over lejligheden. Jeg kunne ikke overskue det. Jeg kunne ikke få tid til stream. Jeg kunne ikke få tid til venner. Jeg kunne ikke få tid til... Altså, jeg har så mange ting, jeg kunne ikke få tid til noget af det. Og der stepper han ind og hjælper med lejligheden. Og han var bare en fucking god kammerat at have på det tidspunkt. Så det er ikke noget, jeg vil turde snakke om på det tidspunkt, hvor jeg var midt i det hele. Fordi det er sat med, det vil være et nederlag, og så have det mentalt dårligt. Men nu er jeg kommet over på den anden side. Jeg er snart færdig med lejligheden. Alt er godt. Jeg har fundet en balancegang, der fucking holder. Og det er nu, hvor jeg har fundet balancegang, at jeg er glad. Det var ikke dengang, hvor det var mega meget ubalance sådan noget der.